Hej og velkommen til Unisport Web TV. Vi er tilbage efter sommerferien, og i dag der skal vi snakke om de nye fodboldstøvler for Under Armour. Derfor har jeg fået Dennis Kagare i studiet. Velkommen til. Tak skal du have. Og Dennis, du er jo den første SAS-ligaspiller, der kommer til at spille, eller faktisk er begyndt at spille i de her Under Armour støvler. Det første, jeg gerne vil høre, det er, hvad er baggrunden for, hvordan kom det på plads, at du kom til at spille i Under Armour? Jamen, jeg kom i kontakt med Kim, og vi blev enige om, at jeg skulle prøve nogle af hans produkter. Det var mere deres undertøj, og det var jeg rigtig, rigtig glad for. Så vi valgte at køre et samarbejde sammen. Da Under Armour på et senere tidspunkt så er udkommet med et par nye fodboldstøvler, så spurgte Kim, om jeg var interesseret i at prøve dem, og det var jeg. Nu har jeg prøvet begge støvler, og jeg er faktisk utrolig overrasket over, hvor gode de er. Så jeg synes, det er sjovt at prøve, og jeg vil helt klart anbefale støvlerne. Og Kim, det er ham, der har Under Armour i Danmark, som vi også har haft i studiet tidligere i et indslag net om det her base layer, som du også spiller i. Og Armour's to fodboldstøvler består af Create-støvlen, som er en mikrofiberstøvle, og Dominate, som er en kangurueskinstøvle. Og den støvle, du startede med at spille i, det er den her Create-støvle. Hvad var dit overordnede indtryk, da du spillede den her første gang? Jamen, som sagt, så var jeg selvfølgelig lidt kritisk, eller ikke kritisk, men skeptisk omkring støvlen, da jeg førhen har haft problemer med at skifte fra en støvle til en anden, rent mærkemæssigt, men jeg blev faktisk positivt overrasket. Jeg havde som sagt ikke rigtig nogen forventninger til selve støvlen, da det var deres første støvle, som de har lavet. Men jeg blev positivt overrasket, og det er klart en støvle, jeg godt kunne tænke mig at spille videre i. Og hvis jeg kigger lidt på den, altså noget personligt har bidt mærke i, er, at hvis du sammenligner den med en Vapor, som også er en mikrofiberstøvle, så er den jo ikke, den er ikke så let, altså det er ikke en decideret letvægtstøvle. Har vægten været en gene for dig? Har du set den som noget negativt? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det, som jeg har lagt vægt på, det er selvfølgelig komforten i selve støvlen, og den har været rigtig god til mig, så derfor så har jeg ikke rigtig lagt vægt på noget andet som sådan. Nej, fordi komforten er virkelig sublim i forhold til den mikrofiberstøvle. Det må man sige ja til. Fik du nogen vabel til at starte med, da du spillede den? Overhovedet ikke. Jeg havde den faktisk på første træningsdag, og det gik faktisk ret godt. Okay. Vi havde en jojo-test, og der slog rekord, så man må sige... Og du kan måske lige forklare en jojo-test. En jojo-test, det er noget med hastighed, at man løber en vis distance. Man løber over til en kaj eller tilbage igen, inden der er et bip. Der havde jeg faktisk den på, og der har jeg faktisk med andre støvler haft lidt problemer med hensyn til vendinger og sådan ting. Men den har faktisk været så god og så komfortabel, at det har faktisk været super godt. Så det var faktisk et godt indtryk, jeg havde, og en god start med det. Og en god test at lave inden på støvlen, sige, ikke? Ja, den her test. Helt enig. Hvad med knopsystem? Altså mange, der køber støvler, er ret nervøse for, jamen, hvordan er knopsystemet? Skal man købe den, man havde tidligere, hvor man kender knopsystemet? Altså din følelse med banen, når du har spillet i den? Jamen, altså, jeg har faktisk som sagt kun været positivt overrasket. Jeg har faktisk ikke rigtig tænkt over knopsystemet. Selvfølgelig så ser den anderledes ud, men det har været rigtig, rigtig godt faktisk. Så der har ikke været noget, hvor du ikke står lidt fast, eller du har siddet for meget jord, så du begynder at veje for meget? Nej, slet ikke. Okay. Slet ikke. Nej. Du er Create-støvlen. Dominate er jo en læderstøvle, og du har faktisk begyndt at spille i den her de seneste par gange, blandt andet hvor I mødte Randers, men også hvor I vinder 3-0 over Silkeborg. Hvad er grunden til, at du er gået over og benyttet den her nu, i stedet for Create? Jamen altså, det er ikke fordi, jeg har valgt den frem for den anden. Det var egentlig bare fordi, at det var en anden støvle, som Under Armour også har lavet, og jeg er selvfølgelig også interesseret i at prøve at markedsføre den så godt som overhovedet muligt. Og hvis den kan gøre sådan, at jeg også præsterer bedre på banen, så er det helt klart noget, jeg vil forsøge at prøve. Så det var faktisk derfor, jeg prøvede den. Det var egentlig bare for at se, hvad forskellen var, om den var bedre eller ej. Begge støvler er helt sikkert noget, som jeg vil benytte mig af. Så du har faktisk været glad for dem begge to, og altså, du kunne reelt set begynde at spille i den her igen? Sagtens. Det kan også være, at vi kommer til at se dig i den her i nogle af de fremtidige kampe. Det kommer jeg helt sikkert til at se. Okay. I forhold til, som sagt, som jeg sagde, så er det her en læderstøvle. Synes du, der er nogen komfortforskel på de her to? Altså mærker du en højere komfort i læderstøvlen, som man generelt gør i læderstøvler i forhold til mikrofiber? Altså, man kan sige, den her, den er selvfølgelig mere, hvad kan man sige, den er lidt mere slim. Hvor den anden, den er lidt mere komfortagtig, altså det er en lidt tykkere støvle. Men på trods af, at den er lidt tykkere, så synes jeg faktisk ikke, at det gør noget. Nu har jeg selvfølgelig også prøvet at spille i Nike og nogle af de andre mærker, men jeg kan kun gentage mig selv og sige, at jeg har kun været rigtig, rigtig positivt overrasket over de produkter, Under Armour har lavet.
Har du nogle problemer første gang, da du trænede i den? Altså, jeg har selv været ude at spille i den, og der fik jeg ret ondt heroppe ved foden. Men så havde vi en træner, der efter sommerpausen gerne ville have, vi tror, vi skulle løbe 3 kvarter, så den blev løbet til, og efterfølgende så er det faktisk gået over, så støvlen har faktisk tilpasset sig min fod, så jeg ikke har de smerter. Nu sidder den 100%, som den skal. Mm. Oplevede du noget lignende, eller sad den bare fra første dag? Jeg har det altså sådan med nye støvler, så plejer jeg altid at lægge den blød i kogende vand. Okay. Kogende vand? Rigtig, rigtig varmt vand. Okay. Og det har faktisk hjulpet mig i rigtig mange, situationer, så nej, jeg har gudskelov ikke haft nogen problemer. En ting, som er ret voldsom ved den her støvle, er det her, den her gummibelægning. Det, som også kaldes for MP-zonen, som Under Armour har. De har primært lavet den, så man kunne få et hårdere spark, og så også for at beskytte imod skader. Hvordan vurderer du det her? Er det noget, du bemærker, eller er der lidt mere salgsgas over det? Altså, hvad er din vurdering af den her MP-zonen? Da jeg så den første gang, der var jeg faktisk lidt kritisk. Ja, den er meget voldsom, ikke? Den virker meget voldsom, men når man har den på, og jeg har trænet med den i nogle gange og spillet 2 kampe, som sagt, så synes jeg faktisk, at den er ret god, og kan jeg faktisk også godt mærke en lille effekt med hensyn til, når man sparker. Mm. Der kan jeg faktisk godt mærke. Dennis, jeg vil takke dig rigtig mange gange, fordi du kom. Det var så lidt. Jeg håber, du er blevet klogere på de her Under Armour støvler. Både Dennis og jeg kan i hvert fald varmt anbefale dem. Så tag ud og køb dem, og skoene mål. Vi ses snart igen til et nyt indslag. Hej så længe.